venstre arm frem, så tager vi venstre arm tilbage, så tager vi venstre arm frem, og så ryster vi den lidt, så gør vi boogie woogie, og så drejer vi omkring, og så går vi i ring. Hey! Hey! Oh, boogie woogie woogie. Hey! Oh, boogie woogie woogie. Hey! Oh, boogie woogie woogie. Hey! Og så går vi i ring. Så tager vi højre ben frem, så tager vi højre ben tilbage, så tager vi højre ben frem, og så shaker vi det lidt, så gør vi boogie woogie, og så drejer vi omkring, og så går vi. Boogie boogie, og så drejer vi omkring, og så går vi.